God aften og velkommen her fra Aalborg Stadionhal. Velkommen til den første kamp i nedrykningskvalifikationsspillet her i Volleyligaen. Det er altså opgøret mellem Aalborg HK og Bedsted KFUM. Vi skal se nærmere på to mandskaber, der har mødt hinanden 2 gange tidligere den her sæson. Begge gange har de vundet 3-1. Holdet, der har spillet på hjemmebane, og senest altså for blot 10 dage siden, da Aalborg tog en sejr på 3-1 herhjemme i Aalborg. Det har altså været en sæson, hvor begge mandskaber har været under gevaldigt pres, og har altså kun vundet en enkelt kamp, netop den omtalte, mod hinanden, og derfor så suverænt sidst Bedsted på 7. pladsen og Aalborg HK på 8. pladsen. Dermed er de strøget i nedrykningsspillet, hvor der venter enten Holte eller Randers og Hvidovre eller Gentofte, nemlig taberne af den anden kvartfinale, eller kvartfinalerne, som altså rykker ned i det her nedrykningsspil. Bedsted har fået et enkelt point med over i spillet, mens Aalborg HK starter med 0 point, og derfor er presset altså fra start på hjemmeholdet, som gerne skulle vinde aftens kamp her for at holde liv i håbet om ikke at blive sidst i det her kvalifikationsspil. Vi har taget sådan en snak med træner for Aalborg HK, Thomas Bertelsen. Thomas, så gælder det første kamp i nedrykningsspil eller kvalifikation til Volleyligaen. Hvor vigtig er den her kamp for jer? Den er rigtig vigtig. Det er vigtigt for os at få en god start på det her kvalifikationsspil. Vi har arbejdet frem mod det her rigtig lang tid. Vi var godt klar over, da vi lavede vores nye hold, at vi nok skulle frem mod det her øjeblik. Så det er rigtig vigtigt for os nu at komme godt fra start. Så er det jo 2 hold, der kender hinanden godt. Det er jo kun 10 dage siden, I mødtes sidst, hvor I vandt. Har I tænkt jer at ændre på noget i forhold til den kamp? Nej, ikke så meget. Vi kender hinanden godt, og det er 2 hold, der står godt til hinanden, så jeg tror, det er sådan lidt åbent. Måske har vi en lille fordel af hjemmebanen. Det er jo der, begge hold har vundet deres kampe i år. De har været på hjemmebanen mod hinanden, så vi vil gerne fortsætte der, hvor vi slap for 10 dage siden. Ja, det har været tætte opgør, I har spillet, og også den seneste kamp. Hvad er det, der bliver afgørende for de her opgør? Er det de små marginaler, som for eksempel hjemmebanen? Ja, det er noget af det, tror jeg. Nu regner vi også med, at der kommer godt besøg i dag, så forhåbentlig er der også nogle hjemmepublikummer, der kan være med til at lægge lidt pres på. Men udover det, så synes jeg, at vi skal være meget stabile i vores server, og vi skal få Bedsted til at spille med os om pointene. Sidste gang så vi, at vi fik etableret i løbet af kampen, især 3.-4. sæt, noget rigtig godt blokadespil, fordi vi holdt serven, og vi tvang Bedsted til at spille med os om pointene. Så det vil vi selvfølgelig gerne prøve igen og se, om vi kan gøre det. Så det er en balance mellem at presse serven og ikke lave for mange servefejl. Og så skal vi have styr på vores egen side-out også. Og du siger det selv tidligere, den eneste kamp, I vundet den sæson, det er mod Bedsted. Det er vel også her, I skal have jeres point, for de 2 senere modstandere kan jo ikke forvente at blive nemmere modstandere end det her. Nej, altså jeg ved ikke, om Bedsted er en nem modstander. Det synes jeg ikke, man kan sige. Men det er klart, set i forhold til bestræbelserne på at overleve, så de her indbyrdes kampe med Bedsted, de bliver da rigtig vigtige der. Og kunne man så stjæle noget fra en af de 2 andre hold, jamen så ville det jo bare være ekstra godt, kan man sige. Jeg synes faktisk, at vi spillede nogle okay tætte kampe mod Holte for eksempel, til trods for, at de er noget længere op end os. Men vi får ikke lukket de gode perioder, vi har mod dem, og derfor står vi jo selvfølgelig også her i dag. Ja, det var så ordene fra Thomas Bertelsen, som altså lige her kigger på sit hold, der varmer op her. Og det har altså været en svær sæson, som man også var inde på. En hel del af truppen blev skiftet ud i sommerpausen, da flere spillere valgte at stoppe karrieren, mens andre altså skiftede klub. En af dem, der er blevet her, det er Patrick Jørgensen, som vi har i billedet her, og en af de helt store profiler for det her Aalborg-mandskab, Patrick Holbæk Jørgensen, og ham har vi også fået os en snak med her i opgøret. Patrick, hvem tror du kommer til at tage initiativet i det her opgør? Jeg tror, vi kommer til at stå for den største del af initiativet i dag, fordi at vi kommer fra den seneste sejr her mod dem 3-1. Så jeg tror, det er os, der kommer til at have frakken på her, til at starte med i hvert fald. Har det været et initiativ, der har været afgørende i det seneste opgør mod Bedsted, som jo er et utroligt tæt opgør? Jeg vil sige, at det første opgør, der var det meget præget af, at de havde det meste af initiativet i starten, kvad deres hjemmebanefordel. Men da de så kom hertil, så tog de stadig initiativet i starten af kampen, men så tog vi det meget hurtigt tilbage igen via vores meget gode blokader og vores fornuftige angrebsspil. Føler I presset ligge på jer? Altså, hvad skal man sige? Det er jo ikke mange kampe, I vundet den her sæson. I vundet 1 kamp og netop mod Bedsted. Det er jo i dag, I skal have pointene, kan man godt sige. Føler I et vist pres?
Jeg tror, det at vi har tabt alle vores kampe, det betyder faktisk, at der ikke ligger så meget pres på os. Vi kan ligesom gå ind og spille frit, og der er ikke så store forventninger til os, fordi vi ikke har vundet særlig meget i år. Så vi kan bare gå ind og spille frit for leveren og bare hugge til alt, hvad vi har lyst til. Er det den tilgang, I har til spillet? Fordi, som du siger, I har tabt de fleste kampe. Udefra set kan man godt synes, det kan ikke være så sjovt. Men hvordan håndterer I det? Man skal jo finde de positive ting, selvom man taber størstedelen af kampene i løbet af en hel sæson. Jo. Så det positive ting, det er, at vi lige netop kan gå ind og gøre egentlig, hvad det passer os, når vi står inde på banen, og prøve en hel masse forskellige konstellationer. Og få angrebsspillet til at flyde på en helt anden måde, end folk er vant til at se i volleyball. Og det er helt klart vores fordel, men det er også nogle af de ting, der gør det svært for os at spille. Fordi at de andre er sådan lidt mere rene volleyballspillere. Vi er lidt for unge endnu som hold, desværre. Hvis det ender med et nederlag i dag, så ser det jo lidt sort ud for mig. Det må man jo erkende. Hvad betyder det for jer, hvis det ender med en nedrykning? Altså, hvad det betyder for os, hvis vi ender med nedrykning, det er, at det er jo, at vi har startet forfra i år i forvejen. Betydningen er jo bare, at Aalborg så mister et volleyligahold, og det er jo super ærgerligt, fordi at man ikke kan tiltrække de samme kvalitetsspillere, som vi desværre har haft meget uheld med at gøre her på det seneste. Og det er selvfølgelig ærgerligt, men det betyder ikke det store. Vi bliver ved med at arbejde benhårdt, vi holder fast i de træningsrytmer, vi har, og så må vi bare starte forfra, og så må vi jo se, hvor året efter byder, hvis det er. Ja, det var altså ordene fra Aalborg HIK's Patrick Jørgensen inden det her opgør. Som sagt, så stor betydning, at Bedsted har fået det her point med over. Det er ham her også særdeles enig i. Flemming West, træner for Bedsted KFUM, som vi også har fået sådan en snak med i en kamp i. Flemming, så gælder det udekampen mod Aalborg HIK. I taber her for 10 dage siden. Hvad skal I gøre anderledes i dag? For det første vil jeg sige, at det var godt, du mindede mig om det, fordi det har vi glemt for længe siden. Det var jo en fuldstændig ligegyldig kamp for os, og ligegyldig på den måde, at den havde jo ingen indflydelse. Vi vidste godt, at vi kunne tabe en 3-1 her, og så stadigvæk ende foran dem og få 1 point med over det her slutspil. Og det point, vi har fået med over i slutspillet her, betyder meget mere end den kamp for 10 dage siden. Vi var i den kamp for 10 dage siden meget skadet. Vi havde vores libero inde og hæve og så videre, så videre. Vi brugte den kamp som en kamp, der skulle overstås frem mod det her, og har så fået alle mand klar til i dag i stedet for. Så hvad tror du bliver afgørende for dagens opgør? Men det bliver det samme, som der har været afgørende i de sidste 2 kampe mod dem. Det er serv og servemodtagning. Det hold, som bedst kommer ud af det her, der hedder servemodtagning, eller omvendt det modsatte af det, altså serve, de har klart fordelen, og det bliver det hold, der kommer til at vinde i dag, det er jeg ikke i tvivl om. Hvad angår netspillet, både angreb, blok og for den sags skyld forsvar, så er det 2 hold, der står meget, meget lige. Så det bliver den første berøring, der bliver afgørende. Altså om man kommer til at serve godt nok, eller modsat om man kommer til at modtage godt nok på modstanderholdets serv. Så det hele det kommer til at blive afgjort ret hurtigt på den måde, tror jeg. Godt komme lange dueller og sådan nogle ting, men der hvor det bliver afgørende for, hvem der vinder kampen i den sidste ende, det er jeg sikker på, at det bliver på serv og servemodtagning. Hvor vigtigt er lige nøjagtigt det her opgør for jer? Det er jo Aalborg HIK og Bedsted har vundet 1 kamp i sæsonen, og det er mod hinanden. I kan ikke forvente os at møde direkte nemmere modstandere senere i kvalifikation til Volley Ligaen. Hvor vigtigt er lige præcis det her opgør? Men de 2 hold her, altså Aalborg også, kommer til at slås om og skal ned og spille det her kvalspil mod 1. divisionsholdene. Det skal vi jo være helt ærlige indrømme, at det er sådan, det ser ud. De hold, vi ser ud til at få ned, det kan være Randers, det kan være Holte, det kan være Hvidovre. Det er ikke hold, hverken os eller Holte har, eller HIK har de store chancer imod. Så det her kampe internt mellem os bliver afgørende. Og igen så vil jeg vende tilbage til det ene point, vi har fået med over i det her slutspil, som kan blive altafgørende. Taber vi i dag, så skal vi bare vinde hjemme mod dem om 6 uger. Så er vi stadigvæk på 4 point, og de vil kun ende på 3. Og igen prøver jeg på at nedtone vigtigheden af den her kamp. Det vil være rarest at komme herfra i dag med 4 point, fordi så er jeg af den overbevisning, så når Aalborg ikke i den her sæson, og så bliver de sidst, hvis de taber i dag. Omvendt, så den vi fik ved at tage et sæt for Holte sent som i forgårs, den betyder meget mere for os, fordi så fik vi det point med over, som jeg tror på bliver det altafgørende til sidst. For vi kommer ikke til at slå de andre hold, og det gør Aalborg heller ikke, tro mig. Men som jeg hørte, så lyder du rimelig fortrøstningsfuld forud for det her opgør. Jeg er meget stille og rolig, og vi tager det, som det kommer. Og igen, så er det jo det har handlet om i omklædningsrummet også, og med mine spillere til træningen i går efter kampen i søndags. Vi skal spille vores spil, og lykkes det ikke i dag, så har vi 6 uger mere til at forberede os på den næste kamp.
som jeg siger, vi sidder med trumfen. Det ene point bliver trumfen i det her spil, tror jeg. Og kan vi så tage 3 ekstra i dag og komme på 4, ikke, så kan vi næsten gå herfra i dag og være sikre på ikke at komme til at møde første divisionsvinderen. Og det vil være en god skalp at få med fra i dag. Ja, rene ord altså fra Flemming Vest, og det kan jeg egentlig meget godt lide. De har altså en lille matchbold her i dag. En sejr vil altså næsten med garanti sikre dem, at de kommer på sidste pladsen og dermed møder den stærkeste modstander fra de 2 første divisioner. Så lige nu ligner et ishøjmandskab, som Aalborg altså også store problemer med i sidste sæson. Aalborg, som lige med ned og næppe overlevede og kom i volleyligaen igen med bare 3 bolde, som skilte i så Aalborg, efter de har vundet 3-2 eller hver hold har vundet 3-2. Så det er altså en lidt frygtelig modstander, de er så begge 2 håber at slippe for. Og det kræver formentlig en Aalborg-sejr her i aften, ligesom altså for 10 dage siden, hvor de 2 mandskaber mødtes, og det blev en 3-1-sejr i sæt, altså til Aalborg, efter man tabte det første, så vandt man 3 efterfølgende, faktisk rimelig tætte sæt, så jeg tror godt, vi kan forvente os en tæt affære. Og lad os da lige tage et kig på oddsene for kampen her, som Danske Spil havde. Og jeg kan se her, altså hjemmeholdet favoritter, odds 1,65 og odds 2,00 for en Bedsted-sejr. Kan altså livebette ind på danskespil.dk under hele kampen her. Og her er også de 2 dommer, Morten Andersen og Morten Klein. Morten Andersen, første dommer. Der skal styre slagets gang, og så sagt, det er altså et meget, meget, meget vigtigt opgør om at få point og undgå den her sidste plads, der godt kan gå ind og blive dyr i årets volleyliga. Lige nu kender de altså ikke deres modstandere i den resterende del af nedrykningskvalifikationsspillet her. Det bliver altså Holte eller Randers, som spiller den ene kamp mod hinanden, og så Gentofte eller Hvidovre, som mødes i den anden. Og de har altså, som sagt, ikke taget nogen point fra nogen af dem indtil videre. Det eneste, de sådan kan måske kigge mod, det er, at de har vundet et enkelt sæt mod Holte, og det har de været Bedsted senest, altså for 2 dage siden, mens Aalborg også har taget et sæt fra Holte. Så der er måske en lille mulighed, at de kigger mod Holte-mandskabet og håber, at de kommer ned her i nedrykningskvalget. Vi møder altså Randers Holte i kvartfinalerne. Mikkel Vestergaard, en af de ældre spillere, der er blevet her i klubben, og altså taget kampen op med en hel masse nye. Her får vi præsenteret Bedsted-medskabet. Og Anders Ries så vi lige her med nummer 11. En meget rutineret spiller fra 1965. Så han er altså 48 år. Har han siddet sig op på, og er altså noget af en start. De stiller med dernede også. Formanden Preben Dahlgaard står inde på banen. Han er altså 64'er. Og runder altså de 50 i år. Og det er et andet mandskab. Og 2 spillere, som allerede tilbage i 2004, altså for 10 år siden, trak sig tilbage fra divisionsvolley her. Men spiller altså endnu alligevel. Men har normalvis altså som hæver på det her mandskab. Jeppe Ravn. Dalgaard, en institution i Bedsted, i Thy-området her. Bedsted, som altså bare er blevet synonym med topvolley. Der har altså også et damehold, der har været oppe i ligaen. Et hold, som Flemming Vest træner for herrene, altså også er træner for. Så har altså en del at se.
her hvor vi er klar til at få sat kampen i gang. Og det er så Aalborg, der starter. Og Bedsted, der starter bedst. Christoffer Lind Gade har med første hug. Og han er altså også deres topscorer, hvis man kigger på point i den her sæson. Den sidder uden for linjen. Og 2-0 til Bedsted, som altså også vandt første sæt for 10 dage siden her med 25-18. Ja, det er smart spillet. Patrick Holbæk Jørgensen, som vi altså også hørte i interviewet, har også været en stor profil og også topscorer. Nummer 18 på listen over spillere med flest point i den her sæson. Og her får han også et service. Christian Riis, som ikke kunne gøre meget ved den. Bedsted, som har været oppe i ligaen et par gange før. Og nu havde som erklæret mål i den her sæson. Nu vil de altså blive op. Ikke noget med at ryge ned igen med det samme. Og 3-3. Der går ikke en så god hævning til Christoffer Gade. Han ligger lidt bag ved ham. Der er så også meget en Lars Søndergaard, at Aalborg i hvert fald inden sidste opgør snakkede om, man skulle have styr på. Diagonalen for Bedsted. Og den der, den stryger et godt stykke ud. Og Håvard Andersen, nordmanden med flere landskampe på CV'et for Norge. En tiltrængt forstærkning, man fik i sidste sæson. Det var ikke ren den hævning der. Det er altså dømt for at have ramt den 2 gange. Jens Østergaard Petersen. Han har rutinen. De mangler lidt her i Aalborg, og han har altså også en fremragende serv. En skidt modtagning. Og den får han ikke ordentligt ramt på. Lasse Plovmand. Og Aalborg holdet foran 7-4. Ja, så en teknisk timeout, når det første hold når 8 point. Og altid rart lige at være foran her. Og hvis de kan komme foran 8-4, så er det altså en rigtig god start på kampen her. Det er godt blokket. Og ryger ned på Møller.
Og 8-4 er så ved den første tekniske timeout, og en rigtig god start for Aalborg. Som altså er under pres til den her kamp, som vi også hørte i optakten. Men det her ene point, som Bedsted fik med sig videre, så har det altså haft en stor betydning for, hvordan man kan se frem på opgøret her. Dalgaard her i fokus. Spillede altså ikke den seneste kamp mod Aalborg. Og har altså oftest været benyttet som reserve. Her hvor Jens Petersen får ødelagt sin stime. Den kommer over, men også uden for banen. Og point til Bedsted, som kommer bedst ud efter timeouten. Og straks reducerer til 6-8. Lige får lukket lidt af hullet her. Lars Søndergaard med serven. Den for Aalborg. Jeg synes også, den så ud som om bliver ude. Ja, til gengæld fremragende blokadespil. Får lukket helt af. For hånd derude står og slår lidt ud. Hvad skal jeg gøre? Man spiller Ildesø med fortid i netop Bedsted. Kender mange af spillerne på den anden side af nettet her. Og en lidt speciel kamp for ham at skulle spille her. Med så meget på spil. Det er godt udnyttet. Og altså Mikkel. Undskyld, Morten Møller har. Plovman med serven. Den bliver alt for lav. I stedet for Mikkel Vestergaard. Anders Riis i samspil med Dalgaard. Og 12-7 og timeout. Ude fra Flemming Vest. Flemming Vest, som også i mange år har stået bag holdene heroppe, og også blevet en institution. Der har man det med at blive, når man kommer ind i det her Bedsted fællesskab. De har altså ikke de bedste forhold, og sådan rent geografisk skal ud og køre 2 timer mindst, hver gang de skal ud og spille
en volleykamp. Aalborg er næsten er det tætteste. De kommer sammen med Randers, og det kræver altså 2 timer at bare komme hertil. Og når de skal til København, så er det jo en 5-6 timer. Det gerne tager at være afsted. Og det er altså noget, der kræver nogle ressourcer. Ikke fordi de tjener. Så total misforståelse hos Aalborg. Det virker ikke til, at de overhovedet kommer ud efter den her timeout. 2 hurtige point. Og så får de lige rettet lidt op på det. Pointet til Aalborg. Der har så mange af de helt unge, der sidder ude på bænken. Aalborg HK. Og bredden har altså lige lidt knæk kvalitetsmæssigt. (15-9). Det er spændende at se, når de får spillet sig ind i volleyligaen ordentligt, det her Aalborg-mandskab. Der har jo et par stærke unge, Niklas Stavgaard og Nikolaj Aarup, som kommer bedre og bedre med. Begge to 21 år, her hvor Aalborg så går til den anden tekniske timeout foran med 16-9. Og med 7 point allerede i front ved den anden tekniske timeout, så ligner det altså klart et første sæt, der går Aalborgs vej her. Nu skal de virkelig få tur i den. De blå hernede. Det er ikke så meget, vi har set til en Lars Søndergaard endnu. Tager et kig på sidste opgør for 10 dage siden. Men så var det altså en Anders Riis og en Christoffer Gade, som begge to lavede flest point. Mens det for hjemmeholdet var Håvard Andersen og Patrick Jørgensen, som begge to lavede 16. Hildesø med 14 point. Og Jens Petersen med 12. Altså de 4 farligste angrebsspillere. Håvard Andersen med 6 point i blokaden. Det er også ganske fremragende blokadespil, som man vandt med 21-8 i point. Og også gav en ret stor fordel altså til hjemmeholdet her. Og her netop omtalte blokadespil med Petersen og Håvard Andersen i fokus. Og fin opbakning. Gratis entré her i Aalborg Stadionhal kommer til og støtte hjemmeholdet. Her bliver den så sendt i nettet af færøske Torvald Danielsen. Og 18-10. Og de skal op i et helt andet gear. Bedstedholdet. Og det virker til, at Aalborg har fundet det helt rigtige spændingsniveau i den her kamp.
Ja, god server. Volder op med problemer. Lad os se, hvad de får ud af det her. Så har de muligheden her på sted. Den bliver for tæt. Får ikke sat noget ordentligt op, og det gør Aalborg så her. Ja, det er godt lavet, det der. Fremragende smash Peter Hillesø. Ligner eller egentlig ikke en bold. Ja, han kunne gøre så meget ved. Og timeout. Igen fra Bedsted-lejren. Og hele tiden altså og forsøger at få brudt rytmen. Og så selvfølgelig også få sagt nogle kloge ord, men det er mange gange, at det er den her rytme, man gerne vil have brudt. Det er altså i det rutinerede og samspillede hold. At de ved godt, hvad det er, de skal ud og gøre. Patrick Jørgensen med serven. Det er godt reageret. Får altså ikke pointet. Det gør Bedsted. Og udskiftning. Og det er altså Preben Dalgaard, der går ud og ind med en af de unge fra Bedsted. Peter Hangård Hansen. Det er fremragende. Aalborg spil lige nu. Og 2011. Kristoffer Gade. Den. Noget en skævert. En af de her meget unge spillere, de også har. Der er stor aldersforskel på Bedsted-mandskabet. Det går gået ned, det der af Gade. Der kom endnu en rigtig fin blokade den anden vej. Der er så gejst på. Og herligt at se. Jens Petersen giver den gas her. Og Aalborg er så bare et point fra første sæt her. Og Mads Peter Hillesø. Ja, simpelthen. Smækker igennem, ikke helt. Vi vælger den lidt mere sikre løsning. Og blokaden ryger ud af banen.
Og Lasse Plovman skal ramme. Og 100 serie her, hvis han skal sende Bedsted tilbage i det her sæt. Han fik de første bold. Og Plovman kan forsøge sig igen. Og den ryger også ud. Det var altså inde. Point mere til Bedsted. Og så tager de lige en timeout Aalborg. Ikke fordi de frygter, at sejren ikke kommer i hus, så mere for at få stoppet det. Men de kommer alt for godt i gang. Vil altså være den største sejr. De har 2 hold imellem i et sæt, hvis de vinder 25-17. 25-18 derimod har det altså en 2 gange, både i den første og i den anden kamp. Og så kommet fra, ja, hvad stod der? 24-13. Og så skal de lukkes. Riesen redder den. Delgaard med hævning. Og Gade får den altså ikke placeret ordentligt. Og derfor er så første sæt til Aalborg med 25-17. Og selvfølgelig rart at få lukket det af, men vinder altså også de største sætsejre i den her sæson indtil videre over Bedsted, i en kamp mellem Bedsted og Aalborg. Og kommer en lidt længere pause, men vi plejer at se, der er nemlig et danseshow her i pausen mellem første og andet sæt, og derfor tager vi lige en lille blok reklamer, og så er vi tilbage igen. Folk er til stede. Lillesø. Og endnu en gang. Anders Riis og Møller. Og timeout. For Aalborg-lejren. 6-2. En miserabel start på andet sæt. Og det hele er så bare vind på hovedet. De så nærmest overlegne ud i det første sæt. Og det har måske lige fået dem til at falde et niveau. Og tilskuerne her i Aalborg Stadion forsøger altså at få det liv i hjemmeholdet, så de ikke mister grebet på det her andet sæt. Altså 4 point op nu. Det er altså fornemt blokadespiller også. Han kommer helt bagfra og trækker helt bagfra Christoffer Gade. Og ellers fint sat op igen. Robert Andersen. Nordmanden har. Og han sender den i nettet, og ikke lige det, vi havde brug for. Plovman
Og den her gang Mikkel Vestergaard. Og Jens Petersen med serven har. Og så igen inden det her, den her tekniske timeout. Vigtigt at lige at komme lidt bedre med. Og følge med i kampen igen. Men det kan jo være ligeglad med på den anden side. Bedsted. Ja, så til timeout foran med 8-4. Og et helt andet Bedsted-mandskab, vi har fået set her i andet sæt. Langt mere energi, og virker altså også lige til at have hævet niveauet intakt. Godt lavet. Ja, alderspræsident er han ikke engang. Anders Riis 48 år, altså. Preben Dahlgaard 49 år. Står ved siden af Flemming Vest her. Dahlgaard også assisterende træner på det her mandskab. Og det kan være, fordi de har taget ham ud, at det går meget bedre. Han har i hvert fald ikke været herinde i andet sæt. Anders Riis med serven. Det er godt noget. Og Riis tilbage, så skal han så over på Plovmand. Og så får de muligheden også for at få point ud af den. Gade, og et fortjent point på den måde, de får fightet på dernede. Bedsted og får reddet den. Og Søndergaard uden for billedet står bare og slår ud med armene. Hvordan gjorde vi det? Og der kom Hillesø. Vi så ham også et par gange i første sæt. Smadret igennem på kanten. Her putter han den lige nettet. 10-5. 5 points føring. Det er altså en stor føring i volleyball. Morten Møller Andersen med serven. Udskiftning. Vestergaard ud. Og ind med Mikkel Munk Jensen. En serveoptimering her. God serve for Mikkel Munk. Giver den muligheden her, og så er det også et ganske fornuftigt overblik for hæver Thorvald Danielsen her. Og så får Mikkel Munk altså muligheden for en serve mere og lidt mere spilletid her. Og mere at udnytte chancerne, når man får dem. God serve igen her. Søndergaard. Skismash. Aalborg stille og roligt, altså får de sned sig tættere på Bedsted. 8-10 nu. Var altså 5-10. Og den får de lige præcis ikke reddet.
Så stryger Mikkel Munk ud igen. Ellers et par gode server, det er nok ikke det sidste sæt, vi ser ham komme ind i, som serveoptimering har. 3 gode server, han fik smidt ind. Videre over til en anden ung spiller, Christoffer Gade her, 19 år, med serven. Og Danielsen napper den alene. Den blokering her, og det giver så også en gruppekrammer. Og det giver også muligheden for serve til Thorvald Danielsen her. Og således Aalborg nu kun på -1. Og helt med igen. Den ryger ud. Det kunne næsten have været for meget det gode, hvis han fik den over. Og Bedsted får et tiltrængt point. Og så skal vi helt tilbage i banen igen. Der er nemlig Søren Slots tur til at serve. Og point til Aalborg. 11-12. Og næsten ærgerligt, vi ikke får at se flere af de her server. Nu tabte han altså bolden. Slot. I stedet for Thyre Patrick Jørgensen, den i nettet. Så skidt. Og Jens Petersen får slet ikke ordentligt ramt på den. Jeg falder også lidt til. Men jeg tror, han måske forkert ned. Ser ud som om han er klar igen. Lars Søndergaard, som havde en god stime. Han får muligheden hele i sø. Brager den ud. Og så ser vi altså momentumskifte endnu en gang i det her andet sæt. Nu Bedsted der ovenpå. Jeg ved ikke lige, hvordan de fik afsluttet den der. Håvard Andersen puster også stille og roligt ud. Det var ikke lige meningen. Og man får ramt på den og snyder Bedsted. Smed den i nettet sidste gang. Den her gang kommer den over og skaber problemer. Og den ryger i... Ja, jeg synes, det lignede, den røg i parade. Det må jeg lige indrømme. Men pointet ryger til Aalborg. Rammer det skævt hele sø. Og anden tekniske timeout. Stadigvæk Bedsted foran. Den her gang altså med 3 point. Sidst var det med 4.
Aalborg, som altså lige var op og snuse til Bedsted, var kun 1 point efter. Her får vi lige situationen fra før, hvor de altså markerer for, at den blev ramt, og så har vi et par smilende trods alt Aalborg-spillere. Og det er altså også en af de få kampe i sæsonen, må vi nok også være ærlige at kende, hvor de har virkelig en chance for at vinde. De har jo tabt alle, undtagen når de har mødt Bedsted. Så det er trods alt også lidt sjovere at spille volleyball og bruge så meget tid på det, som de her gutter de gør. Ja, det er altså sådan en der, man er rigtig, rigtig glad for. Hillesø klar på kæden alene. Og de har hele tiden halset lidt efter Jens Petersen med muligheden for at sende den en del tættere på her til det her hår. Den hårde serve og stryger ud over. Hillesø spiller sig op. Og får også lidt anerkendelse fra den anden side af nettet. Som sagt, en tidligere Bedsted spiller. Og kender altså rigtig mange af de her spillere, som stort set har været de samme. Morten Møller, som han lige hilser på her, 34 år. Lars Søndergaard, 36 år. Plovmand, 32 år. Og 16-17, tæt på, at de kommer på omdrejningshøjde her. Hillesø stadigvæk med serven. Og så fik de udlignet. Aalborg har haft det svært i det her andet sæt, så hele tiden været lidt efter Bedsted, men måske det skiftet her. I hvert fald udligning. Bedsted, som er foran med 5 point på et tidspunkt. Og den rammer loftet her. Morten Møller med serven her. 18-17 til Bedsted i det meget tæt andet sæt her. Pointet til Aalborg, og det er de altså rasende over i Bedsted-lejren. Møller her. Så får de besked om at trække sig lidt væk her. Utroligt, de får den over. Og det når de lige præcis. Ej, en vanvittig duel, vi har gang i her. Skal måske afsluttes? Nej, igen bliver den reddet. Og der kommer på den anden side af antennen til sidst. Og Bedsted med pointet. En herlig duel. Man kan se, hvor vigtigt det er pointene lige nu. Her, hvor det rigtig spidser til i andet sæt.
Den ryger så til gengæld ud. Og selvfølgelig skidt tidspunkt for unge Christoffer Gade. Og i stedet for Thorvald Danielsen i hæveren har. Og det er mere at ramme den her steam lige i det her øjeblik. Det gjorde de ikke, i stedet for John Slot. Og pointet igen til Bedsted. 21-19 nu. Så han slår en af de få spillere, der er i den her, hvad kan man sige, normale alder for elite volleyball. Spillere har kun 3 spillere, der er mellem 20 og 30 år. Ellers så er de yngre. Så slår den kommer slet ikke over den der. Enten er de yngre eller ældre på det her Bedsted-mandskab. Den der ramte lige Anders Riis i ryggen. Patrick Jørgensen. Den bliver til gengæld også alt for lang. Han har lavet nogle gange nu. Ja, der var meget snak om serverne inden. Og de kører altså ikke sådan helt vildt for det her Aalborg-mandskab i andet sæt. Søndergaard. Ja, det var tæt. Pointet går til Aalborg. Det var ikke mange centimeter. Men den blev kaldt hele vejen fra Aalborg-holdet her. Og i nettet, de her server kører slet ikke. Og nerverne der også spiller ind lige nu. Bedsted 2 point fra andet sæt. Og Lasse Plovmand snitter lige nettet her. Og giver Aalborg en glimrende mulighed. Og reducering 22-23. Og så er det en af dem med rutinen for Aalborg. Det de mangler lidt. 32-årige Jens Petersen burde ikke være ramt af nerverne så meget. Kommer også over her. Får endelig sat bolden i spil. Pointet til Bedsted. Markerer sig for, at de har ramt den på vej ud. Aalborg-holdet. Og så har vi sætbold til Bedsted. Og hvem andre end Anders Riis skal serve. Redder de første omgang. Pointet til Aalborg, 23-24. Utroligt tæt ved, at Christoffer Gade kunne afgøre det her. Får den ikke over. Den der skal de udnytte. Får de altså ikke, og i stedet for muligheden her. Ej, det er godt dykket ned. Og den ryger langt ud. Han satser. Morten Møller. Stort satser. Havde altså muligheden for at spille den videre. 24-24. Så spiller vi til 26. En gyser. Og den stryger også ud fra Gade. Bedsted er så ved at smide det væk.
havde 2 sætbolde. Og timeout ned fra Flemming Vest. Og Hildesø er så grum mod sine gamle holdkammerater. Og nu skal de altså ud og serve for andet sæt. Vil altså give en eller noget af et momentum og tage den her hjem efter at have været bagud hele sættet. Aalborg. Hildesø med ansvaret her. Og der andet sæt til Aalborg. Kommer tilbage efter at have været bagud hele vejen igennem i det her andet sæt. Og vinder det altså 26-24. Og se lige på de ansigter, vi havde billedet før, hvor meget det betød. Og stemningen i top her i Stadionhallen i Aalborg. Og det er altså en stor præstation, de har leveret. Kom bagud, var bagud med 5 point i løbet af det her andet sæt, og går så alligevel hen og vinder. Og må skabe et kæmpe momentum for dem med at gå ind her til tredje sæt. Og de har travlt nede i den anden lejr, Flemming Vest & Company, som nu skal forsøge at finde modet igen. Den var så tæt på, og det må gøre ondt på de her spillere. Vi får danserne på gulvet igen, og derfor tager vi altså en lille pause, og så er vi tilbage med tredje sæt lige om lidt. Rigtig tilfreds med første sæt, ikke særlig tilfreds med andet sæt, men tilfreds med, at de selvfølgelig vinder, mens det her Bedsted-mandskab, de altså havde alle muligheder. Og Lasse Sørensen kan vi se altså lige en mand, der skal i aktion her. – 23 år. Sørensen spiller center. Og det godt ligne, at det en Søren Slot har sat sig ned igen. Og der er næsten heller ikke plads til hans server nede i den anden ende. Han er under tilskuerne, som har haft en fornøjelig volleykamp indtil videre. Og så har set hjemmeholdet vinde de 2 første sæt. Og som sagt, det er ikke noget, man har været så vant til her i den her sæson. Har spillet 14 kampe og har tabt de 13 af dem. Aalborg og HK det samme har Bedsted, altså vundet over hinanden. Og det er det. Aalborg, som derudover kun har taget 2 sæt i den her sæson. Det har altså ikke lige været det, man havde håbet på. De vidste altså godt, de ville komme i problemer med det her meget unge mandskab. Og en lang duel, vi får til at starte med. Spillersen får lige præcis over. Han var lige ved at koste lige før. Og der får de så endelig afgjort den. Og den stryger
lige præcis ned på Bedsteds halvdel. Og point til Aalborg. Det mest afgørende er det altså, hvordan de kommer ud efter den her store skuffelse. Lige nu er så Aalborg på 2-1. Og husk altså, at du kan live-bette ind på Danske Spil. Hvis du tror på et Bedsted comeback, så kan du få odds 5 lige nu. Men så bare ind under Danske Spil, og så under deres live-fane, så kan du altså spille på kampens udfald her. Du kan også bare spille på, hvem der vinder tredje sæt. Aalborgs favoritter lige nu. Bedsted odds 2.15 får du igen, hvis Bedsted tager tredje sæt. Og man siger indimellem, at de her 2 sæt nogle gange godt kan ligne en sovepude for det hold, der er kommet foran. Men lige præcis det her opgør, det tror jeg så ikke helt på. De skal bare have den lukket, og de er så meget oppe at køre begge mandskaber, at godt kan gå ind og blive helt tæt igen. Som vi så det i sidste sæt. Og 3-3. I hvert fald lige indtil videre. Og for altså lige at opsummere. De to hold er så endt sidst og næst sidst i grundspillet. Og derfor kommet i kvalifikationsspil til ligaen til næste år. Det er altså den første kamp, man tager fat på. Og det er altså sådan, at Bedsted har fået et enkelt point med i kvalifikationsspillet, i det de ender som nummer 7. Mens Aalborg altså står med 0 point. Og derfor altså har brug for at blive bedre indbyrdes end det her Bedsted-mandskab, hvis de skal gøre sig nogle forhåbninger om at slippe fra sidstepladsen. En sidsteplads, som så betyder, at man skal ud og spille mod det bedst placerede hold fra de 2 første divisioner. Og lige nu ligner Ishøj altså et godt bud på det. Ishøj, som altså var tæt på at sende Aalborg ud af ligaen i sidste sæson. Han har spillet 2 altafgørende kvalkampe. Begge 2 endte 3-2. Kun 3 point, der skilte de 2 hold ad. Meget, meget, meget tæt altså. Aalborg på 5-4. Følges pænt ad. Jens Petersen. Der skal serve her. Og 5-5. Og de 2 hold mødes selvfølgelig også i Bedsted om en 6 ugers tid. Der går altså lidt tid, før man får afgjort, hvem man skal møde også. Der er 2 kvartfinaler, hvor det er taberne af de 2 kvartfinaler, som altså går her i kvalifikationsspillet. Marienlyst og Middelfart direkte i semifinalen. I form af deres, i kraft af deres første og anden plads i grundspillet i den her sæson. Og så har vi altså 2 kvartfinaler, der skal spilles mellem Holte Randers og Hvidovre Gentofte. Og 6-6. Ja, den er udenfor. Pointet til Bedsted. Og lidt mere normal volley, som vi ser lige nu, hvor de altså skiftes til at tage pointene. Ikke så mange stimer, som vi så i andet sæt, hvor det var virkelig det her momentum og stimer, der hele tiden satte ind. Og skidt modtagning ud for Libero Clausen.
Til gengæld et par gode blokader på Vestergaard Danielsen. Og den sidder godt. Pointet til Aalborg. Thorvald Danielsen hæver, der lige sætter den ind. Og 8-7 er altså teknisk timeout. Aalborg foran. Her er så en timeout, som Flemming Vest benytter sig til at snakke udelukkende næsten med Christoffer Gade. Klokken 19 år er han. Gade har så været i stor profil for Bedsted-mandskabet. Deres topscorer, når man kigger på point i sæsonen med 65 styks. Har altså en Lars Søndergaard på 56, Lasse Plovmand på 55, og så Anders Ries på 49. Det er så ganske imponerende unge Christoffer Lind Gade har. Og bakningen igen. Mikkel Vestergaard står klar med serven. Pointet til Aalborg. Lasse Plovmand. Og nu er altså et utroligt vigtigt tidspunkt for Bedsted, der virker til at være lige ved at være på nippet til at knække her. Nu bagud med 3. Og får taget nogle lidt dumme beslutninger. Vestergaard server endnu en gang. Den får de også samlet fint op. Og så Jens Petersen. Jeg ved ikke, om han har udset sig en af tilskuerne. Han var lidt sur på. I hvert fald den retning, den havde. Lasse Sørensen. Han fik altså det her point. Bedsted. Og en god serv for Lasse Sørensen. Og den kan Søndergaard bare klaffe ned. Den her gang lidt for lang for Sørensen. Den rører altså nettet der. Og pointet til Bedsted. 11-10 til Aalborg. Får den altså lige her igen. Det er lige spillet pingpong. Og så er han over på den anden side.
Og 11-11 nu. Og blokaden rammer ude på banen. Det var de ikke klar på. Liton. Patrick Jørgensen har fået gang i serven dernede. Jørgensen, som rangerer øverst, når man ser på, hvem der har servet bedst for Aalborg. Christoffer Lind Gade har rangerer bedst for Bedsted. Anders Riis rangerer nok længes tid, alle de spillere har. Men her får han også lavet en blokade. Og Bedsted foran 13-12. Det er godt reddet, og den når de altså ikke helt dernede. Skulle de have haft hjælp fra tilskuerne. Timeout. Nu for Bertelsen. Hvis de vinder den her 3-0, ja, så kan de måske også, jeg skal ærlig indrømme, har ikke helt 100% styr på, men måske også tåle at tabe, eventuelt 3-2 ud, eller ja, i sæt. Så vil de få 4 point. Ja, så vil Bedsted selvfølgelig kunne få 3. Ja, jeg sidder lige og røvler lidt. Men sejr, det skal de i hvert fald have. Aalborg får holdt liv i håbet om at ikke at ende sidst. Jens Petersen reducerer til 13-14. Der blev smadret igennem for Mads Peter Helisø. Jeg synes altså, det er god opbakning, de får i dag. Det er noget, man en gang imellem godt kan savne lidt i den danske volleyliga. Der har så været godt med knald på i dag. Så blev det ned. Topbrædet mellem Middelfart og Marienlyst i sidste uge. Og der var altså ikke nær så meget alarm, som der er her i dag i Aalborg. Anders Riis med serven. Og Vestergaard afslutter angrebet 15-15. Kommer altså igen en teknisk timeout her ved 16. Jens godt fået over i første omgang. Jens Petersen. Og teknisk timeout med Bedsted foran. Endnu en gang her.
Og fuldstændig lige ind på danske spil. Med hvem der vinder det her tredje sæt. Vores 81. Giver det altså i begge lejre. Og det har så også været rigtig, rigtig tæt her. Og de har fulgtes meget godt ad indtil videre. Ja, så Bedsted, der er foran her. Og Morten Møller Andersen, der skal starte ud med at serve. Ja. Han kan ikke gøre noget ved. Hildesø har været en god dag. Altså 14 point i sidste opgør mellem de her to mandskaber. Og her er så 30 angreb. Så hurtigt. Men det er så til Aalborgs fordel. 17-16 nu. Og han ser lidt ramt ud. Morten Møller. Og Søndergaard fyrer den ud af banen. Det går ellers rigtig fint. Lige umiddelbart i hvert fald. 18-16, og så får vi en timeout over i den anden lejr fra Flemming Vest. Tabte altså lige 3 streg efter den tekniske timeout. Og den første sådan rigtige stime, vi har fået her, så var han altså også hurtig til at kalde en timeout derude. Den rutinerede træner. Nej, altså også en Niklas Riis, der ikke er kommet i aktion endnu. Og så søn af Anders Riis, han står stadigvæk og varmer op derude. (18-16). Teamholdet har. Og det bliver til 19-16. Og man kan se det på den, hvor meget det betyder. Og når man kun har vundet en kamp på en hel sæson, så må det også være en dejlig fornemmelse at stå med at være foran 2-0 i sæt. Og 19-16 lige nu. Hildesø. Strejfer nettet. Og det gør den så også den anden vej. Danielsen sætter den op. De smider sig ned. Og så er han slet ikke klar. Lasse Sørensen. Patrick Jørgensen, der blev valgt af 2 omgange til at eksekvere. Og så bliver der brugt en timeout mere. De kan altså være foran med 16-15 til nu. Og være bagud med 16-20. Og ligger altså til, at Aalborg tager de 3 point og får den optimale start på det her kvalifikationsspil. Og han er god til at få publikum med.
Veksø, han har været god til at serve. Lidt heldig på den seneste. Og så får de endelig brudt den her stime for Aalborg. Og Lars Søndergaard. Højeste spiller, så der går ind og træder karakterer her. Den der, den var inde. Og pointet til Aalborg, 21-17. Udskiftning. Og ud af så med Vestergaard. Og en terroroptimering, Mikkel Munk Jensen. Og vi så ham gøre et ganske fint indhop med et par gode server. Og det er så det, man håber på igen. Det lykkedes så ikke den her gang. Og også under en stor presser i så afgørende tidspunkt. Jeg var så selvfølgelig over, at det ikke lykkes. Og formentlig måske sidste gang, vi ser ham i dag. Lasse Sørensen med serve nu. Så skal de to dommere lige være sikre på, hvordan spillerne skal stille op. En dommer Morten Klein lige i gang med at kigge lidt. Ja, vi skulle lige have tid til at bruge med også. Og så er vi klar med Lasse Sørensen serve. Det bliver svært for Jens Petersen at få noget godt ud af. Men de får pointet alligevel. 22-18. 3 point for den her meget, meget vigtige sejr. Ja, og det her ansigt siger det hele. De har været meget tæt på i dag, Bedsted. Thor Danielsen serv lige præcis ud. Og så Lars Søndergaard selv, der skal serve. Og Jens Petersen til 23-19 nu. Og blot 2 point mangler de. Aalborg. Og så kun anden gang i sæsonen. De er på vej mod en sejr. Og for anden gang på hjemmebane mod Bedsted. Det kræver stadig, at de følger op på udebane med et resultat. Og her får de så 24 point, 24-20 og matchbold og nogle stykker af slagsen til hjemmeholdet. Howard Andersen med serven. Og rigtig godt blokadespil fra Bedsted. Hold op minde i opgøret. Og nu skal de altså have nogle fejlfri server. Og det skal komme fra den rutinerede Anders Riis. God serve han får
Smidt ind har Hillesø. Når ikke har fået gjort noget ved den. Skal lige have tørret lidt sved af banen, efter han har været nede. Fremragende serv fra Anders Riis. På et max presset tidspunkt her. Og så har vi en timeout. Ja, de spiller med alle kortene lige nu. Flemming Vester Company kan ikke gøre så meget. Jeg skal håbe på, at Anders Riis han kan få sat de næste server over. Skal altså minimum bruge 2 gode server mere fra ham. Og den stryger ud, og de er stadigvæk levende. Bedsted. Og Anders Riis holder den ind i kampen endnu, altså 23-24. Stadigvæk matchbold til Aalborg. Og der bliver det afgjort. Aalborg vinder det her første slag mellem Aalborg og Bedsted 25-23 i tredje sæt. Og en uhyggelig vigtig sejr for Aalborg i bestræbelserne på at blive her i Volley-ligaen. Det var altså lige ved og næsten for Bedsted i den her kamp. Taber altså 25-17. Spiller ikke et alt for godt første sæt. 26-24. I andet sæt, det så bedre ud, og så 25-23 her i et meget tæt sidste sæt her. Og altså en 3-0 sejr til Aalborg, der sender dem op på næst sidste pladsen i det her kvalifikationsspil. De starter altså ud med at få 3 point. Det er altid en god start, men inden deres afgjort endnu mellem de her to mandskaber. De skal stadigvæk til Bedsted, og de skal stadigvæk i hvert fald undgå at tabe med 3-0 eller 3-1. Hvis de taber 3-2, er de dermed godt med stadigvæk. Aalborg, her kan man se Jens Petersen, hvor glade de er. Og fortjent sejr til Aalborg HIK. Vi tager en blok reklamer, så forsøger vi at få nogle reaktioner her fra Aalborg. Og vi er tilbage her i Aalborg. Publikum på vej ud. Et opstemt publikum, som altså så Aalborg vinde 3-0 i sæt over det her Bedsted-mandskab, som var tæt på af flere omgange og spille op med det her Aalborg-mandskab, men lykkedes altså ikke rigtigt til sidst. Her får vi lige den sidste bold. Og altså unge Christoffer Lindgade, der smækker den ud over, og Jens Petersen jublende glade efter den her bold, der så afgjorde tingenes gang her i Aalborg Stadionhal. Og altså 3-0 til Aalborg for optimal start på det her nedrykningsspil, som tager en lille pause nu, eller en stor pause faktisk, for først skal man lige have afgjort kvartfinaler mellem Randers Holte og Gentofte og videre. Nu skulle vi være klar med en reaktion ned fra sidelinjen. Jeg håber, tillykke med sejren. Hvorfor er det jer, der trækker det længste strå i dag, og endda ret klart? Det er et godt spørgsmål. Jeg synes, vi spiller en bedre kamp over hele inden. Så ja, vi afgør det i angreb, og vi har mange gode blokader. Så ja. De andre kampe, I har spillet mod Bedsted, har jo været ret tætte. Synes du også den her, eller føler du, at den er tæt? Det første sæt, så kører vi bare over dem, men det går så lidt til i andet og tredje sæt. Men jeg føler, vi har en ophentning i andet sæt, men jeg føler, vi har kontrollen på kampen, og vi har fundet ud, hvordan vi skal spille mod dem. Er I bare skarpere i dag, eller hvad er forskellen? Ja, vi er skarpe i dag. Vi har godt publikum i ryggen her. Det er rigtig sjovt at spille med så mange mennesker på tribunen, og det hjælper også på spillet. Ja.
Og en perfekt start på kvalifikationen til Volley Ligaen. Ja, det vil jeg sige. Tak for det, Hubert. Ja, det var så ordene fra Hubert Andersen. Nordmanden, som altså også spillede en fin kamp igen, ligesom han gjorde sidst, hvor han altså lavede 16 point for det her Aalborg-mandskab. Næste tirsdag kan du altså se volley igen her, og det er netop med en af de her kvartfinaler, som jeg lige har nævnt. Det er Holte, der møder Randers i Nyholtehallerne, og altså på næste tirsdag, du kan se så slutspillet, der starter der, og altså også se, hvem der måske bliver modstander til det her, de her to mandskaber, Bedsted og Aalborg. Det bliver altså et af holdene Holte eller Randers. I morgen har vi altså også mere livesport her på kanalen. Der har vi basketball. Vi blænder op for det opgøret mellem BMS og Stevnsgade i første division for herrer, som vi kigger nærmere på. Spændende dyst. Og torsdag har vi hele to ting at se frem til. Vi har både dart fra Aarhus, hvor vi skal se opgøret mellem Aarhus og Dronningborg kl. 20.45. Så har vi altså også livestream. Du kan gå ind på vores hjemmeside og livestreame opgøret mellem Odder og TM Tønder. Det er kl. 19. Nu skulle vi være klar med en reaktion mere ned fra sidelinjen. Jens, tillykke med sejren. Du spiller en ret fin kamp. Hvordan synes du selv, det går derinde? Jamen, det var super fedt at spille i dag i den her kulisse. Det giver bare lige helt vildt meget energi til hele holdet, og specielt til mig. Jeg elsker at spille for sådan en kulisse. Så. Og en perfekt start på det her kvalifikationsspil til Volley Ligaen. Hvad betyder det for jer? Jamen, det betyder utrolig meget for os. Nu har vi tabt 13 kampe i streg. Vinder den sidste i slutspil, som egentlig ikke er nok til, at vi ender som nummer 7, men som nummer 8. Så det her det er en super start for holdet. Ja, de er jo ikke mange sejre, I har fået, men I får nummer 2 i dag. Prøv at sætte nogle ord på, hvordan det er at vinde, når man ikke vinder så tit. Jamen, det er jo super fedt. Altså, vi vidste jo fra starten, at det her det bliver en rigtig hård sæson. Men vi har haft troen på det til hver kamp, at vi vil vinde, uanset hvad. Så det er en fed, ubeskrivelig følelse. Det virker også, at I er gode til at bakke hinanden op og støtte hinanden derinde. Er der en god holdfølelse på det hold der? Jamen, det er der helt sikkert. Der er en god blanding af lidt ældre, men en hel masse ung energi, som kommer med så meget til os andre. Så det er bare super fedt også at være til træning. Så det afspejler sig i spillet her. Tør du tænke på de kommende kampe i kvalifikationsspillet? Jamen, vi tager en kamp ad gangen, som man jo plejer at sige, og det gør vi også. Nu skal vi hjem, og så skal vi nyde det her, og så skal vi træne benhårdt på til næste kamp, til næste hold, og lave et godt kampoplæg, og så tror jeg også på, at det er ikke sidste sejr, vi har taget i det her oprykningsspil. Det er vel heller ikke helt tosset at tro, at de kan vinde over Bedsted på udebanen, sådan som vi vinder over i dag? Altså umiddelbart nej. Bedsted er rigtig gode på deres hjemmebane. Det er en svær hal at komme i, det er det for alle hold. Så der skal vi op og spille endnu bedre, end vi gør i dag. Men jo, vi har troen på, at det kan lade sig gøre. Tusind tak for det, Jens. Ordene altså fra Jens Petersen, som vi altså så i nogle heftige julescener, efter han altså havde afgjort det, og det er altså også, som han siger, en meget vigtig sejr for det her Aalborg-mandskab. Ja, vi arbejder altså på en reaktion mere, bare for den anden lejr selvfølgelig. Vi skal også lige høre, hvad Bedsted lejren har at sige efter det her nederlag altså til Aalborg, som selvfølgelig sætter dem lidt under pres, i hvert fald når de skal på hjemmebane. Og den her hjemmebane har vi altså lige set i dag, har altså utrolig meget at sige. Man kan høre på Aalborg-spillerne, er altså ikke vant til at få så meget opbakning. Var 60 tilskuere sidst de to hold mødtes her i hallen, og i dag er altså godt pakket, har en rigtig god stemning, og helt sikkert noget også, man vil slå på i Bedsted. Og de skal til Bedsted og spille og få den her opbakning med sig. Lad os da lige høre, hvad Bedsteds træner Flemming Vest han har at sige til nederlaget her i dag. Flemming, det går ikke helt som I måske havde håbet i dag. Hvorfor? Ja, det går bestemt ikke, som vi havde håbet, vel, men vi taber kampen i dag. Det er klart, sådan jeg ser det. Det er os, der får problemerne. Det er os, der ikke rigtig kan komme ud af det. Det er os, der ikke rigtig kan få momentum. Jeg er ikke imponeret af HK i dag, og
de næste uger, indtil vi skal møde dem igen, der vil vi ikke bruge tid på dem, fordi de spiller jo, som de spiller, og de gør ikke noget i dag, de ikke gjorde for en uge siden, eller for den sags skyld i resten af sæsonen. Det er vores eget spil, vi skal hjem og arbejde med, og det er vores eget spil, vi har nogle problemer, og i dag bliver vores problem lidt, at vi ikke får modtaget, som vi har snakket om fra start af. Så bliver vi en lille smule rystet af det, og når vi så ikke får styr på det, så kommer vi også til at være en lille smule dårlige i angrebet, og så får HK nemt ved at blokere os. Hvorfor er det, I ikke kan få momentum? Ja, men altså, vi starter jo i dag med vores gamle hæver, vores normale hæver. Jeppe er ude med en brækket lillefinger. Han kom tilbage efter 6 uger i søndags, og brækker så rundt på foden i søndags i anden sæt. Han kunne godt have spillet i dag, men vi valgte at spare ham, fordi det her det er ikke den kamp, der er afgørende, som jeg også sagde før kampen. Det er, når vi møder den næste gang. Så prøver vi fra start af at spille med Preben, og han skal have nogle helt bestemte modtagninger, og dem har vi ikke fra start af, og derfor bliver det rigtig svært for ham at sætte det spil op, vi gerne vil. Så skifter vi til Morten i anden sæt, og problemet i at skifte med Morten er jo sådan set, at han er vores hovedmodtager i første sæt. Og det kommer til at ryste os lidt i modtagningen, og derfor bliver det svært for Morten at hæve. Så det er derfor, jeg siger, at alt det, der går galt i dag, er stort set på vores egen banehalvdel, ikke? Det virker til, at I også hænger lidt med hovedet derinde. Er det rigtigt set? Ja, det er nok rigtigt set. Altså, da vi får det knæk i første sæt, så kommer vi til at hænge lidt med hovedet. Jeg synes egentlig, vi kommer godt efter det i perioder, men når man har tabt det første sæt, som vi gør i dag, så skal der ikke ret meget til at få os til at hænge med hovedet igen, og det kommer vi jo til et par gange. Jeg synes, vi er tæt på i anden sæt. Jeg synes også, vi er rigtig tæt i tredje sæt, men vi er jo ikke rigtig foran efter 20 på noget tidspunkt, og det er vores problem. Det er os selv, der taber den her. Men som jeg hørte dig, så formår du også at få den her spillertruppe overbevist om, at de skal være klar til næste kamp og få dem sat op. Altså, jeg er helt sikker på, at nu har jeg ikke været i omklædningsrummet endnu, men når jeg kommer derned, så er der en fest. Fordi taget i betragtning i forhold til, hvad vi havde lidt af forventninger til kampen og sådan ting, så er det nogenlunde der, vi ender. Vi vil gerne have taget et sæt, vi vil gerne have taget 2, vi vil også gerne have vundet, men vi er ikke knækket af det her. Altså, stadigvæk, som jeg sagde før kampen, vi har 1 point, nu har de 3. Vi skal vinde næste gang, så har vi 4, og så er vi forbi dem, og så ligger de der, hvor vi ligger nu. Vi er jo vestjyder, vi er seje, vi er gæve, og vi skal sgu nok komme igen. Tusind tak, Flemming. Ja, en fest, det ved jeg ikke lige, om jeg sådan helt tror på, der er nede i det omklædningsrum. Men jo, de har stadigvæk alle muligheder. Og spændende lige at høre beslutningen omkring Jeppe Ravn, som altså ikke kom i spil, og Preben Dalgaard, som er startet med, som hæver derinde. Det vil bestemt også hæve niveauet garanteret for det her Bedsted-mandskab at få Jeppe Ravn i spil igen. Men altså, det var alt, hvad vi havde at fortælle herude og vise herude fra Aalborg Stadion. Altså en 3-0 sejr til Aalborg HK over Bedsted KFUM. Mit navn er Anders Frost Brandstrup, og jeg siger tak for nu.